Klim Fjordholm in northwest Jutland is a fantastic place to establish wind turbines. A brisk wind often blows, with gusts reaching gale force, and this is also the case when Vattenfall holds its topping out ceremony for the first of the 20 new wind turbines to be erected at the wind farm. Indeed, the strength of the wind means it's impossible to erect the first turbine on the day of the ceremony itself. Nevertheless, the ceremony goes ahead, and project manager Maren Andersen is looking forward to the erection of the wind turbines. De bliver i alt 150 meter høje, så det bliver noget, der bliver rigtig, rigtig synligt, men til gengæld roligt, konstant, stor vingeomfang, og jeg tror rigtig smukt at se på. Hvad er det så for et sted, vi er? Vi er på et rigtig, rigtig fantastisk vindmøllested på landet her. Det er totalt fladt. Det er bare nogle små læhegn, og ellers tæt ved havet en rigtig, rigtig god vind, som man nok også kan se den dag, vi står her med, ja, hvad skal man sige, vindblæst hår. En optimal vindside for landmøller. The renewal of Klim Wind Farm has been underway for many years, and Vattenfall has enjoyed good close dialogue with both local citizens and the authorities, not least with Jammerbuchts Municipal Authority. Vi har haft et fint samarbejde med Vattenfall. Meget seriøst fra deres side med mange forskellige fagligheder indover, og det samme vil jeg sige fra vores side. Der har været meget dialog og mange møder, hvor vi har kunnet diskutere de forskellige problemstillinger, der var i projektet, som jo, der er rigtig mange aspekter i så stort et projekt, og hvor vi kunne ligesom sætte os omkring bordet og sige, nu er vi enige om, at det er det her, vi gør. Så dialogen har været meget vigtig. 3 days after the topping out ceremony, the wind has dropped enough for technicians to begin erection of the first 3.2 megawatt wind turbines from Siemens. The nacelle is at a height of around 100 meters, whilst there's a further 50 meters to the tips of the blades. Landowners play a crucial role in the establishment of land-based wind farms. Farmer Otto Kjær Larsen is among those who've set aside land for the wind turbines, in addition to which he'll have a view of the wind farm. Om det bliver på mit jord, der skal stå en mølle, eller det bliver lige netop ikke på mit jord, det er sådan set en af de første tanker. Og hvorfor er det vigtigt? Jamen, det er jo vigtigt, når nu der kommer et projekt, og møllerne de skal op og stå, så tror jeg, at de fleste lodsejere, de ser det på den måde, at jamen, så lader der den mølle, der skal være der, eller nogle af de møller, der skal komme, stå på mit jord. Der er noget økonomi i det. Der skal ikke være nogen som helst tvivl om, hvis ikke der var en fornuftig pengebeløb for at få det her sat i værk, så tror jeg ikke, at der er ret mange, der vil afsætte jord til det. Det er hver eneste gang, vi skal ud i marken, og man skal køre udenom. Det vil sige, både når man skal pløje, man skal harve, man skal så, man skal sprøjte, og man skal høste, så skal du køre udenom. Og det er selvfølgelig derfor, vi har fået en kompensation. Men møllerne bliver også større. Hvad siger du til den mølle, der står i baggrunden? Jamen altså, jeg synes faktisk, at det er en flot mølle, og den er slank, og den har et fin æstetik og så videre. Og nu har vi så ikke set dem køre endnu, men med de andre typer møller, som har den der rolige gang, så det generer ikke mit blik.